Jeg hedder Sten Lykke, og min baggrund for det arbejde, jeg laver i dag, er mangeartet. Jeg har en baggrund i statskundskab og psykologi, som jeg har læst ved henholdsvis Institut for Statskundskab og Psykologisk Institut i Aarhus. Det brugte jeg de første år meget til at undervise i pædagogik og psykologi ved en række forskellige uddannelser inden for sundhedssektoren og inden for den pædagogiske sektor. Det førte mig ud i praksis på temadage, så siden da har jeg også haft et langt liv i organisationer af meget forskellige art, i det offentlige og i det private. Siden har jeg taget en uddannelse i kunstterapi og har fortsat med at undervise i kunstterapi, blandt andet på European Graduate University i Schweiz, hvor jeg stadigvæk har efter nogle egentlige masteruddannelser også undervist i lærergruppen og andre. De følgende år har jeg også undervist på mange forskellige institutter i kunstterapi i Europa og i USA. Jeg har en del langvarige klosterophold fra Asien, hvor jeg er uddannet i Vipassana-traditionen, men også har været i tibetanske klostre og i den europæiske tradition for kontemplation, hvor jeg også har boet i forskellige klostre og lært. De senere år har jeg mest arbejdet med organisatoriske ændringer og kulturelle ændringer og med ledelsestræning og personaleudvikling i organisationer. Ved siden af det har jeg så en række samtaleforløb eller udviklingsforløb her i huset, som kan have forskellige karakterer. De kan være mere psykodynamiske, eller de kan være mere psykoterapeutisk orienterede, eller de kan være mere fremtidsrettede. I 2005 der lavede jeg mit eget institut for at kunne bruge mine erfaringer inden for kunstterapien, men også inden for spiritualiteten og almindelig personlig udvikling. Så det er en cirka 2-årig uddannelse, som så er fulgt op af videreuddannelser i de 3 grene, nemlig samtaleforløb, det at bruge kunst og det at bruge mindfulness og spiritualitet ind i en personlig udvikling.